Hej Mads. Hej Mikkel. Velkommen til Mads Mikkel podcast. Det er i dag. Det er i dag. Så først og fremmest så burde vi jo nok egentlig undskylde. Burde vi? Ja, fuck. Vi er fucking ked af det. Ej, vi er ked af det. Gud. Der er jo gået lidt tid siden sidst jo. Først så var jeg jo i København for 2 uger siden. De er svin. Til DXX koncert. Og der er ikke nogen, der ved, hvad det er heller. Hvad er det? Nej. Altså, det er ligesom med ukendte kunstner, ikke? Jo. Der er ikke nogen, der ved, hvem det er. Ingen ved, hvem det er. Så der udgav vi et bonusafsnit i stedet for, som vi havde optaget på forhånd. Som ligesom en kombination. Og så her i sidste uge, der slap du jo ud af det bur, jeg ellers har der i nede i kælderen jo. Hvor tog du hen, Mads? Mig? Ja. I sidste uge? Ja. Hvor jeg tog hen? Ja. Jamen altså, efter jeg endelig kom ud, så valgte jeg jo bare at vandre lidt rundt og dufte til roserne, ikke? Nå, okay. Egentlig så får jeg vild. Der kom så en gammel dame og hjalp mig hjem igen. Ringede til mine forældre, det var meget nice. Sød dame. Hvor fandt de dig hen? Det var vandrende rundt ned på Fisketorvet simpelthen. På Fisketorvet? Ja. Og der er jo ret langt, folk der ikke lige ved det, så bor Mads i Odense. Ja. Jamen jeg tænkte, da jeg havde hørt Fisketorvet, så tænkte jeg, der var fisk dernede, der var ikke nogen. Så blev jeg bare forvirret, vandrede lidt rundt. Ikke? Oh, det kender jeg godt. Jeg godt. Nå, men det er jo godt. Ellers så sker noget siden sidst. Nå ja, jo, altså det er der da, ikke? Altså jeg mener personligt, så er jeg jo en færdiguddannet mand nu. Er du det? Det er jeg faktisk, ja. Ved du hvad, det fortjener næsten lige sådan en her. 33 centiliter. Nej. 500? Ja. Ikke centiliter vel. 500 centiliter. Ja. Det er meget. Er det ikke det? Ej, nu skal jeg tænke mig. Ej, centiliter er 100. Undskyld, nu tænker jeg på deciliter. Jamen det er sådan set, altså det er jo så divideret med 10, hvis det er deciliter. Uanset hvad, så er det dårligt for dig. Er det 0 calorie, du er i gang i der? Nej, det er kun dig, der har gang i sådan noget, Mads. Nå, okay. Men det er en fin, lille, billig udgave fra. Nå, det er ligegyldigt. Skal vi bare hoppe ind i det? Ja, lad os da bare lige gå i gang. Det kan være, du vil åbne op med lidt post. Jamen, det kan jeg måske godt. Ja. Så kan jeg jo lige passende spørge dig, Mads. Hvis jeg bare lige læser den her overskrift, ikke? Fra dit spørgsmål her. Hit me. Hvordan onanerer man? Hvordan man onanerer? Ja. Du stiller et rigtig godt spørgsmål. Er det, skal jeg svare på både drenge og piger her? Det tænker jeg umiddelbart. Egentlig så er det jo lidt på samme måde faktisk. Men man stikker bare sin hånd ned i skrevet, og så kører man den bare rundt så hurtigt som man kan, og så håber man på, at der sker noget godt. Ja, okay. Og i det her tilfælde, så har det så været en pige på 15, som tænker meget på onani for tiden. Ja. Og hun håber så derfor, at man kan hjælpe hende lidt med at svare på nogle spørgsmål. Og det første delspørgsmål er det her, sådan, hvordan onanerer jeg? Det er, hvis man onanerer, er det så ved at røre ved klitoris, ikke? Eller ved at stikke en decideret finger op i skaden? Okay, men det er jo et rigtig godt spørgsmål. Ja. Så altså, man kan jo egentlig gøre det på begge måder. Det kan man nemlig. Ja. Eventuelt kombinere det. Ja, det har jeg hørt skulle være lidt af en bonus. Ja, jeg tror det er sådan lidt på gefylen, sådan hvad man lige har lyst til. Jamen absolut. Så... Jamen altså, hvor gammel var du så? Var 15? Ja, 15. Hvordan i verden kan hun komme så sent med til festen, altså? Jamen, det er et godt spørgsmål. Det er også en af hendes andre underspørgsmål egentlig, det er sådan, om det er unormalt at være 15 og ikke at have prøvet at onanere endnu. Ja, det er det da. Det er en lille smule, men... jeg er på grænsen til at sige, at jeg måske ikke helt tror på hende. Det leder jeg ikke engang det der. Okay, men det er så... Det andet underspørgsmål, hun gerne vil have spurgt, det er sådan... Er det dumt at have sex, før man har onaneret i noget tid? Lad os se. Det er jo faktisk... Der vil jeg gerne trække en parallel, Mikkel. Ja. Er det dumt at gå ind i en basketballkamp, før man har øvet sig lidt først? Det kommer an på, hvem du spiller mod. Ja, jamen, det er jo faktisk ikke engang heller helt forkert, jo. Altså, men ja, jeg forstår din parallel. Ja.
Så det du siger, det er, ja, du skal lige lave lidt dernede. Mærk din krop først. Mærk din krop først. Mærk din krop først. Det er noteret. Har Godt. du et spørgsmål, Mads? Det har jeg i hvert fald. Nu skal du bare lige se. Nu finder jeg den lige frem her. Det er noget, jeg fandt lidt interessant lige at snakke om. Ja. Det er en pige på 15 år. Igen. Måske den samme. Nej, nok ikke. Som skriver, jeg har rigtig længe gerne vil fortælle min mor, at jeg er lesbisk. Rigtig længe lige frem. Ja, og hun siger sådan, at hun sådan i en længere periode har prøvet at få det ind på emnet kærester, så hun lige sådan kunne komme ind på det sådan på en naturlig måde. Men det har jo bare ikke lykkedes. Talgaverne er ikke helt i orden her. Så hun endte bare med at sige det. Mor, jeg er lesbisk. Og så skriver hun fik hverken en krammer eller noget. Det eneste hun fik tilbage fra sin mor, det var et okay. Det er jo genialt. Og så skriver hun, nu er der gået 5 dage, og hun er stadig ligeglad. Jamen, det er sgu da bare nice. Altså, ja, det tænker jeg da også. Er det ikke lidt drømmen på en måde? Altså, det virker lidt som om, at hun er sådan, hun egentlig ikke er lesbisk, men hun bare sådan gerne vil have et eller andet sådan oprørsrebel, noget gang et eller andet der. Jo, og mor har bare denied, det er fuldstændig bare sådan, ja okay, det er da fint nok. Ja. Det hvis man bliver oprørt, så giver det dem bare mere lyst til at være lesbiske. Ej, men jeg tænker også bare, altså, vi er jo også, altså hun er 15, ikke? Så hendes mor er nok mellem 30 og 40, kunne man forestille sig. Højst sandsynligt, ja. Er det ikke er det ved at være sådan normalt? Ja, det er ved at være normalt, ikke? Altså, der er jo ikke rigtig så meget tabu omkring det længere, især, og det er jo, hun er jo en pige, ikke? Altså, det er jo bare frækt. Ja. Det er jo bare frækt, Mikkel. Det er jo hvis det er mænd, er det klamt. Ja. Men med piger, der er det frækt. Altså, man kan sige, det er nok nemmere at håndtere som hendes far. Sådan, det er næsten drømmen. Faktisk. Hvad mener du? Altså, at hun er blevet lesbisk. Altså, jeg går ud fra sådan, som far, så er man sådan virkelig, de her drenge, de er bare ude på at være, du ved, nogle slemme kale. Det er du ret i, mænd er nogle røvhuller. Det er det. Så er det ikke federe, at hun bliver lesbisk? Ja. Det kan være, at han bare guidede hende imod det, ikke? Altså, bare lige fra starten sådan, ja, nu er du jo snart 14-15 år, så skal du vel ud og finde dig en sød veninde. Ja. Tanken om, at en mand har bare aldrig strejfet. Inden det også, så har han været fuldstændig rebelsk. Eller sådan appelleret til hendes rebelskhed, sådan, du må i hvert fald ikke date piger. Ja, bare for den modsatte reaktion. Så dater jeg kun piger. Præcis. Ja. Det kunne man altså godt, det kunne man godt forestille sig. Ja, men jeg vil sige, er vi ikke enige om, det er en meget normal ting i dag. Der er ikke så mange, måske, i hvert fald ikke i vores generation, som går så meget amok over den slags overhovedet. Eller på nogen måde amok. Nej, der er selvfølgelig nogle enkelte, der altid er sådan lidt, nå. Men, ja. Men jo, det er blevet en del af samfundet nu til dags. Ja, altså jeg har jo en kammerat, eller sådan en bekendt, jeg vil da mærke, jeg har snakket et par gange med her, som jo også kom ud af skabet, for det må så være lidt over et halvt år siden nu. Okay. Han er jo nok en 25 år eller sådan noget, og hans far efter sigende skulle have haft lidt svært ved at håndtere det, men det er ikke fordi han er blevet vred, eller der har været noget problem eller noget. Han skulle bare lige sådan vende sig til tanken, ikke? Ja. Hvor gammel er du, Mads? 24 må det være. Okay, så cirka 25. Cirka 25, ja. Ja. Men det lyder da som noget af en historie. Ja, der skete noget, og så gik jeg i seng. Ja. Og så tog vi en sandwich. Så er det jo godt. Nå, men det er da stærkt. Tak. Skud til alle de... Skide godt. Det behøver ikke være akavet. Nej. Men skud til alle de homoseksuelle, der løber med. Ja, jo. Vi ved, der er mange af dem. Det er fordi Mikkel, han er lidt af sådan en gay candy. Altså, har jeg fortalt om dengang, jeg var på gay bar? Jo. Det har du ikke. Nej.
Basalt set så var vi til en fest, privatfest først. Og sådan, så skal vi tage ned i byen. Nej. Ej ja, som man jo gør. Og så er der en enkelt veninde af en af dem, vi sådan er sammen med, som er inde på G-bar. Og vi skal så ned og angiveligt hente hende. Jeg tror faktisk, der var flere end en, men anyway. I hvert fald en af dem, jeg kendte. Så vi går ned på G-bar der og går ind. Og så finder vi dem, så vi bliver enige om, vi lige er der lige lidt tid, og så finder vi et andet sted. Men imens jeg er der, så er der så en dude, som sådan begynder at stalke mig for vildt og blive ved med. Jeg kan næsten ikke høre en skid, han siger, fordi der er ret høj musik. Aha. Han bliver ved med sådan at prøve at snakke til mig, sådan, og viske ind i øret, og sådan, ikke det sted at nusse, men sådan, i hvert fald gerne være tæt på mig, og sådan halvt røre ved mig og sådan noget. Og jeg er sådan, dude, jeg skulle ikke lige til det der, sådan, jeg prøver sådan flere gange og sådan lidt afvisermagtigt, ikke? Nå. Han bliver bare hængende, og det er så slemt, at til sidst så en af dem, jeg så har været nede i byen med, han tager sin trøje, kommer den hen over hovedet på ham og trækker ham væk fra mig. Så kæft. det er den første eneste gang, jeg har været på bøssebar. Jeg bliver sgu nødt til lige at spørge dig her, Mikkel. Det lyder lidt som om, du har været ude for, at lidt at være i den her position, som man måske nogle gange godt forestiller sig kvinder i, når de er ude sted, og mænd, de bare ikke vil lade dem være. Og der lige en gang imellem, så kommer der lige en mand, der bare ikke vil lade dem være. Ja. Som mig for eksempel, ikke? Og det er jo så dig nu. Ja. Og det sjove er, at jeg tror ikke, jeg ville have lavet noget om, sådan hvis jeg var i hans sko. Det tror du ikke? Nej, jeg tror bare sådan. Ja, okay. Måske lige lidt mindre aggressiv. Ja. Hellede han ved dig? Du bliver stille, Mikkel. Næste spørgsmål. Ej. Jeg nåede ikke at gøre noget, men jeg synes, det var grænseoverskridende. Det var grænseoverskridende, det er ikke et tvivl om. Som du selv nævner, så kan jeg godt se, at det må være træls for piger. Ja, det må situation. Det må det. Men jeg kan fortælle en sjov historie. Det er faktisk også, jeg kan huske en gang. Da jeg var, bare lige hurtigt, jeg var kaptajn Morgan en gang, jo. Ja, som skuespiller. Som skuespiller, ja. Og så der tog vi ud på natklubber og sådan noget. Og der var jo også, der var sådan en enkelt kvinde på, jeg kan ikke huske, hvad der var, sådan en bar oppe i Aalborg. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Sådan en lille, rigtig hyggelig barsted. Ja. Hvor jeg kommer ind og laver min rutine og går og snakker med folk og sådan noget. Ja. Og den her kvinde, hun begynder sådan lidt, og jeg kan godt se, hun prøver at komme hen til mig. Og så på et eller andet tidspunkt, så giver jeg hende lige mit opmærksomhed. Og hun kommer hen, og på sådan lidt slags forførende, men lidt dominerende måde, så tager hun bare fat i min frakke, og så kaster hun mig op på en barstol. Hold da kæft. Hun kastede faktisk, hun var faktisk rigtig stærk. Ja, det må da være, du. Jeg er en ret stor mand jo. Ja. Hun kaster mig op på en barstol, og så bagefter så tager hun sin stilette, og så jager hun den bare lige ned i skridtet på mig. Altså imens hun har den på også, eller? Ja, fuld skrue, bare med benet, bum! Så ligger jeg sådan, du ved, skævt op på stolen, nedover, og jeg har fat i baren, du ved, den er bag mig. Og så har hun bare sin stilette i jordet nede i skridtet på mig. Og jeg kan bare se på hende, imens hun står og tænker, hold kæft, hvor jeg sexet. Og jeg sidder bare og tænker, hvis jeg ikke har haft en skridtbeskytter på lige nu, så er jeg kraftet med ikke på nogen måde accepteret dig som værende en skidesexet dame. Jeg kan godt lide, at de har bare allerede forudset, at det her det vil ske. Du skal have skridtbeskytter på, Mads. Ja, ved du hvad, jeg havde faktisk selv den samme aften, der havde jeg taget hele mit kostume på, og så siger min chef til mig, Mads, du har glemt din skridtbeskytter, du må lige tage det hele af igen og sætte den på, og jeg stod faktisk virkelig og bitchede og sagde, det er altså ikke nødvendigt, det der. Martin, det er det simpelthen bare ikke. Det tager jo fucking en halv time at tage det lort på. Ja. Og så sagde han, jamen ved du hvad, så er det bare dit eget ansvar, hvis du kommer til skade, og så er jeg sådan et stille øjeblik og siger, så fuck det. Og så tager jeg det hele af, og så tager jeg en skide skridtbeskytter på, og jeg er bare glad for, at jeg gjorde det. Ja, det kan jeg godt forstå. For satan. Shit, mand. Ej, for helvede, altså, men jeg kan godt på en måde se det, der er et eller andet sexet over det, ikke? Men det er bare, der er altså sådan en grænse. Ja. Skal altså, man kan godt mærke, når man lever, hvis man lige står i den situation, du har stået i, tror jeg. Ja, det tror jeg nok lige. Mads, Ja.
Jeg har lige et enkelt spørgsmål her, som går ud på sådan, at det er en kvinde. Ja. I sin bedste alder, 36. Nice. Hun kan ikke rigtig forstå, hvorfor hun finder yngre mænd på sådan 20 år attraktive, men mænd på hendes egen alder finder hun ikke attraktiv. Okay. Og så er det så her, at jeg ved ikke, om du kan huske sidste uge, Mads, at du skrev meget med, at hvis kvinder de ligesom poster omkring seksuelle ting og sådan noget, at mænd så kommer ind og svarede. Ja, det kan jeg godt huske. Typisk noget med deres penisstørrelse at gøre. Ja, så det bedste svar til det her spørgsmål om, at hvorfor hun finder yngre mænd mere interessante end folk på hendes egen alder, det er wanna bang? Og men okay, hvor gammel var indbyderen der? Jamen det ved jeg så ikke. Personen hedder Billy Bong. Okay, så sådan nok 15 eller sådan noget. Men kvinden har dog haft så meget humor, at hun har selv givet den topstjerner og kvalificeret den som værende det bedste svar. Men til selve spørgsmålet, der er det jo sådan meget, altså jeg går ud fra, at det er det samme med kvinder, ligesom det er med mænd, at sådan, altså de yngre udgaver, de er jo mere ungdommelige. Altså der er jo ikke rynker, og der er ikke, det er måske ikke lige spist de der 3 pizza slices for meget, og hvis de endelig har, så brænder det bare alligevel. Ja, for fanden. Det er det. Så synes tror du ikke virkeligheden, det er et spørgsmål om, at de yngre, det er sådan lidt, hvis man skal være sexidiot omkring det, og de ældre, det er, hvis man skal være sådan lidt mere seriøs omkring det? Jo. Og der kan jo også godt være noget frækt i det der med, at hun er ældre end en. Ja, altså faktisk, der har jeg en lille test til dig. Vil du lige tale færdig først, så kommer den bagefter? Du kan bare smide den. Okay, er du klar? Ja. Det er fordi, der var jo engang en af mine kammerater, der spurgte mig... Kammerater? Der spurgte mig... Ja, det er faktisk lidt et røvhul. Der spurgte mig... vil du hellere være sammen med 1 på 30 eller 2 på 15? Der må vi... Hvor gammel er jeg nu? 24 til 12. Jamen, det må jeg ikke mere, hvis den er. Hvorfor ikke? Der er jo den der regel der med din egen alder, de vil der med 2 plus 7. Hvor meget er det så for os nu? Det 19. må det være. 19? Ja. 19? 19. Vi er gamle mennesker nu til dags, Mads. Den har jeg kraftedeme allerede brudt, den der. Har du det? Ja, jeg har sgu da. Der har jeg ikke lige hørt om den der super vigtige regel der dog. Mads. Hvad er der? Altså. Nå. Okay. Ja. Jeg tror vi skal over i en anden spørgsmål måske. Ja, så kedeligt, men okay. Okay. Har du en? Jeg har noget, jeg gerne vil snakke om i hvert fald. Okay. Hvad hedder det? Der er sket noget rigtig sjovt. Virkelig. Ja. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde har fortalt om det her før. Der er den her kvinde over i USA, der hedder Rachel Ann Dolezal. Okay. Og det var i 2015. Altså den her kvinde, hun har sådan meget lidt, du ved, hun er mørk hud, ikke? Altså. Ja. Og hun har været tilbage i 2015, op til 2015, der var hun formand for NAACP, som er, jeg kan ikke lige huske præcis, hvad det står for, men det er sådan en slags forbund for menneskerettigheder for sorte mennesker og sådan noget. Okay. Når du skal sige National Association for the Advancement of Colored People, det er sådan, den er. Ja, sådan noget, den siger. En længere smør, det er. Ja. Og, hvad hedder det, så tilbage i 2015, der var hun formand for en sektor af NAACP. Og så, hun er mørk, og hun har stor kruset hår. Ja. Og meget hun er meget højlydt omkring rettigheder og alle de der ting, der hun skal snakke om. Ja. Men så lige pludselig,
Så kommer hendes forældre ind og informerer verden om, at jamen, den her kvinde, hun er faktisk overhovedet ikke sort. Altså... Hvordan kan du fake det? Jamen, det er netop lige det ikke, fordi de viser faktisk et billede fra hende, fra da hun var teenager, og hun er så bleg. Hun er en lille, hvid pige. Det hun har gjort, det er, at hun har brugt en eller anden form for bruner til bare at gøre sin hud slet helt orange i det. Og okay. så har hun bare selv sat sit hår op til at være kruset, du ved, for ligesom at sælge den fuldstændig. Så det her, det er egentlig... det du siger, det er, at det vi sagde i første afsnit med, at man kunne rulle sit barn i æg, og så derefter i lort. Det er slet ikke nødvendigt. Det er slet ikke nødvendigt. Der er selvbruner. Det er fucking... Jeg synes, det er sindssygt. Det var tilbage i 2015, det her. Og så blev hun så prompte fyret. På trods af NAACP, de sagde, ens raceidentitet er jo egentlig ikke et kvalificerende kriterie for lederskab inden for vores organisation. Men nu fyrer vi hende lige alligevel. Okay. Altså, jeg kan godt se både over sådan, altså, det er jo... Hun har jo lidt prøvet at udstede sig selv som værende en, hun ikke er jo. Ja, det har hun. Så altså, du ved, havde hun været CEO af hvilken som helst virksomhed, eller et eller andet den stil, så havde hun jo også været fyret, højst sandsynligt, for altså sådan, altså... Ja, det ved Gud, hun havde. Ja. Men så samtidig så er det også sådan, hun prøver at gøre noget godt jo. Ja, det gør hun, men jeg har så undersøgt det lidt dybere siden, for det har fascineret mig rigtig meget. Ja. Men hun er jo... Det er jo ligesom med det her med seksualitet, ikke? Ja. Hun er bare født ind i den forkerte krop. Jeg er rigtig glad for, at du siger det. Jeg er rigtig glad for, at du siger det der. Fordi det er præcis det samme, som hun siger. Hun har udtalt sig, at hun identificerer sig som en sort person, og derfor er hun sort. Mm. Lidt ligesom, du ved, hvis... Der er meget med det der op i tiden, du ved, hvis man identificerer sig som et eller andet bestemt seksualitet, så er det i virkeligheden det, man er. Ja, du ved, altså, det der Bruce Jenner, eller... Dog så er det sådan, man skal stadigvæk lige have nogle psykologtest og sådan noget, før man officielt bliver klassificeret som et eller andet, så vidt jeg har forstået. Det kommer lidt an på, hvem man er. Lauren Southern, hun forklædte sig på et tidspunkt, en journalist i Canada, og gik ned og fik, jeg kan ikke huske, ændret i sin, jeg ved ikke hvad det hedder, sådan borgerattest eller et eller andet, jeg har. Nå, hun er ikke Caucasian. Og fik ændret det fra kvinde til mand, og det gjorde hun bare på en eftermiddag. Okay. Det er åbenbart, det er tilsyneladende ekstremt nemt, og der er ikke nogen, der stiller spørgsmål ved det. Fordi at man bliver bare bumpet med had, hvis man gør. Undskyld, det er vist ikke rigtigt det der. Fuck you, man! Men lad os lige holde os på Rachel Andel Lassalle her. Ja. Så her i, jeg ved ikke, det må have været i går eller sådan noget. Der kom der sådan en lille update på hende, her lige sådan 2 år senere. Ja. For lige at se, hvad laver hun så i dag? Mm. Og jeg synes jo altid, det er så sjovt med hende lige hurtigt først. Der var rigtig mange, fordi hun har sådan hun har orange hud, hun har brugt selvbruner. Ja. Og lige da de fandt ud af, du ved, det var det, hun havde gjort, så satte de hende op med sådan en stor titelbillede henover, hvor der stod Orange is the New Black. Nej, hvor er det genialt. Det er genialt, mand. Og i dag, der er til Sydlandet, så er hun er ikke noget arbejde, og hun lever på food stamps. Og du ved, hun er meget fattig og har brug for welfare og sådan noget. Så hun embracer virkelig the black life? Jamen det er det, jeg gør. Det er sjovt at tænke på, at da vi troede, hun var sort, der levede hun bare som en hvid. Der levede hun som hvid, og nu hvor hun aflever som hvid, så lever hun som en sort. Fuck, det er tragikomisk det her. Hold kæft, hvor er det bare fucking sjovt. Okay. Hold da kæft, mand. Mads, ja. Kan du mærke det? Hvad? Jeg tror, det er tid. Er det tid? Det er tid til en verdensrekord. Tid til en verdensrekord. Og i den her gang, der er det... Mads, du er en hundemand, er du ikke? Er du kattemenneske eller hundemenneske? Okay, nu svarer jeg sådan meget forsigtigt, fordi det er faktisk relateret til noget, jeg gerne vil snakke om senere, men hundemenneske. Okay. Hvis du sådan skulle gætte på, hvor rig en kat kan blive. Hvor rig? Ja. Ja. I monetær beløb. Okay. Hvor rig tror du så sådan en kat kan blive?
Er der en grænse for, hvor rig sådan en kat kan blive? Men altså, jeg går ud fra, en kat har jo lige så mange rettigheder og kompetencer som et hvert andet væsen, og har derfor infinite potentiale. Det er jeg glad for, at du siger, fordi at i 1988, så blev katten Blackie simpelthen verdens rigeste kat. Og det var fordi dens ejer døde, og, og efterlod, hold nu fast, 88 millioner kroner til sin kat. What? Wow! Og han er millionær, der har efterladt alle sine penge til sin kat? Ja. Og det er i 88 det her, så det er jo sådan, altså det er jo 200 millioner eller et eller andet åndsfærd i nu til dags, ikke? Jaha. Det er fandme mange penge. Det er mange penge. Hvad skete der så med Blackie? Det ved jeg så ikke. Jeg har ikke fulgt op på det, det skal jeg ærligt sige. Men jeg tænker, hvad fanden har den fyret af på de penge, mand? Med de penge? Hvor har hun fået pengene fra? Altså... Ja, der må næsten have været sat en catering service op, før hun døde, hende ejeren der. Og så lever den der kat bare i et eller andet mansion, hvor der bare kommer tjener og giver den mad hver dag. Hold da kæft, ja. Ej, hvor det ærgerlige katte, de ikke lever så lang tid. Det kunne fandme være sjovt bare at have en pisserig kat. Bare hele tiden, bare... Ja, bare løbende rundt, altså. Skal vi have en lille anden verdensrekord, før vi er færdige her? Ja, lad os bare gøre det. Okay. Der er... I Tyskland, i 2008, ja. Så er der en fyr, der hedder Kevin Shelley. Han har slået en verdensrekord ved at slå noget i stykker med sit hoved flest gange på 1 minut. Hvad tror du? Hvad slår han i stykker? Ja, det skal du lige gætte. Nå, okay. Hvis det er noget, han skal gøre rigtig mange gange på 1 minut. Han skal gøre det så mange gange, han overhovedet kan gøre på 1 minut. Okay, så det skal være alt, han kan slå i stykker i et hug meget hurtigt. Ja. Så det er nok ikke for... Det er jo svært. Er det tallerkener? Nej. Er det vaser? Er det porcelæn? Du får lige et sidste bud. Ja. Børn. Du er på vej derhen af, men... nej, nej. Men hold nu fast. Hvad er det? Toiletsæder. Toiletsæder? Så det er porcelæn? Der er simpelthen en gut, der har stået nede i Tyskland og smadret 46 toiletsæder med sit hoved på 1 minut. Og man sidder bare og tænker, hvorfor? Hvorfor? Hvorfor i verden skal du lige gøre det? Altså, det er bare det hans talent, ikke? Ja. Altså, og det måske bare udvikler sig til at være et behov, så når han går ind på toiletter nu, så går han bare direkte hen og dusch. Det er bare sådan, offentlige toiletter, de bliver bare ruineret, når han går hjem med sådan strøg der. Man kan se, at han har været der. Bare når han besøger folk for første gang, og han lige sådan gået, hvor er toilet henne? Og bare, skal du lige se noget sejt? Dusch! Man kan bare sådan høre, når butikkerne de begynder at lukke på sådan en strøget efter sådan en lang arbejdsdag, så kan man bare høre dem alle sammen sådan, Kevin! Fordi han har smadret deres toilet. Kevin! Not again! Not again. De har bare reserver liggende ude på lageret. Bare fordi de ved, at han handler her, så skal vi kraftedeme med. Hvis han skal låne deres toilet, så skal han købe et eller andet i butikken. Ja. Og det skal koste lige så meget som et toiletsæde. Ja, præcis. Ja, det er sådan, de gør det. Det er ligesom, når man sådan er på Barrasso eller Burger King eller sådan noget, og man skal låne deres toilet, så skal man også købe det eller andet. Skal man købe for at låne deres toilet? Mange steder i hvert fald. Nå, okay. Jeg plejer bare sådan at gå ind på tankstationer. Jeg bruger aldrig mit eget toilet, jeg går altid ned på en tankstation. Det er faktisk en god approach, fordi så kan man sige, så skal du ikke rigtig renovere det, når du skal flytte. Lige præcis, ja. Det er jo bare vedligeholde min lejlighed. Bruger du overhovedet din lejlighed? Det kommer an på, hvad du mener med at bruge det hele og pakke ind i plastik. Ja. Bortset fra din dør, som vi hørte sidste gang jo. Det er rigtigt. Jamen, den har jeg brug for at kunne se på helt fuldstændigt klart. Som den er. Helt den naturlig. Er cool. Anyway. Ja. Nå. Har du et enkelt spørgsmål, Mads? Det har jeg i hvert fald. Nu skal du bare se. Det er et lille dilemma. Et ret sygt dilemma, faktisk. Okay. Det kan være, at du lige vil tage den seriøse hat på et øjeblik. Lige et øjeblik, så skal de finde. Hvis du lige tager den på. Er den på, Mikkel? Ja. Ja, er den på? Ja, jeg har på. Du har en seriøs hat på? Den er helt på. Kæderne er spændt fast? Den strammer helt vildt.
Det var godt. Okay, så jeg står i en meget... nu læser jeg bare op titlet og dilemma, ikke? Ja. Jeg står i en meget svær situation. Jeg vil hoppe direkte til det. Sagen er den, at min bedste ven, Frederik, som er forelsket i mig, ikke kan lide, at jeg taler med andre drenge. Han bliver meget hurtigt til lue, har op til flere gange skåret i sig selv, udelukkende fordi han har set mig tale med en klassekammerat. Og jeg har flere gange bedt ham om at lade være, men det nytter simpelthen ikke. Han bliver ved med at skade sig selv, når bare den mindste kontakt til andre drenge sker. Ja. Og jeg tænker bare, jeg står bare sådan og tænker, var det bare en absurd omvæltning på den der klassiske med, hvis du snakker med andre drenge, så smadrer jeg dig. Det var sådan, hvis du snakker med andre drenge, så smadrer jeg mig. Ja, det er true, det er true. Og jeg tænker bare sådan, hvordan står han bare og holder øje med hende, så hvis de til en eller anden, det ved jeg ikke, gymnasiefest eller hvordan, så står han bare over hjørnet og holder fuld øjenkontakt med hende, og så har han bare sådan en kniv nede ved armen. Og bare står og bare kigger på hende hele aftenen. Taler ord. Ja. Altså, det er jo faktisk lidt en lortesituation, det der. Det er sindssygt lortesituation. Altså, for begge to jo egentlig. Fuldstændig. Fordi de fleste har jo nok prøvet den der situation, hvor man godt kan lide en pige eller en dreng, man måske ikke kan få fat i. Ja. Og det virker lidt som om det er den situation, og så prøver vedkommende ligesom at få overtalt hende ved simpelthen at skade sig selv. Ja, altså hvis man bare ikke har flere moves tilbage, ikke? Ja. Men det er jo ikke lige frem måden, man får fat i den person, man gerne vil have på. Nej, det er klart ved at lære at spille guitar. Ja, fuldstændig. Altså, jeg har lært at spille guitar, og ja, jeg har da scoret i hvert fald en gang på det. Ej, men helt seriøst, så tror jeg, fremgangsmåden det er nok at snakke med vedkommendes mor. Altså til den der person, der selv skader. Absolut. Altså også, jeg kan jo læse lidt længere ned, at personen tror også med at begå selvmord, hvis hun vælger ikke at tale med ham længere. Ej, det er sgu ret seriøst. Det er jo røvsygt. Det skal der skal man sgu have snakket med nogen. Det er røvsygt, Mikkel. Så snak med hans venner, eller hans mor, eller noget andet, ja. Ja, til at starte med, men jeg tror også, du skal have noget professionel hjælp. Ja. Fordi men altså det er jo nok ikke hende, der skal stå for det. Jo, hun skal lige tage sig en uddannelse, og så... Ja, foreslår, at du uddanner til psykolog. Så du har redskaberne til at håndtere det her problem, du er kommet ud i. Det er simpelthen måden at gøre det på. Ja. Mads. Ja. Jeg har en meget seriøs en her. Okay. Jeg skal nok prøve at... Det er et spørgsmål om følelser, ikke? Ja. Vedkommende har lavet den her overskrift. Jeg drømmer om kærlighed. Ja, det kender vi alle sammen. Ja, det gør vi alle jo. Jeg er en pige, der drømmer om kærlighed hver evig eneste dag. Nå. Problemet er bare, at jeg kun drømmer om kendte par. For eksempel Selena Gomez og Justin Bieber, Ezra Aria fra Pretty Little Liars og så videre. Jeg bliver så lykkelig, når det går godt for andre par, at jeg næsten ikke kan have i min krop. Hold kæft, mand. Jeg drømmer også altid om... Fortsæt. Jeg drømmer også altid om de forskellige par om natten. Og det eneste, der kan få mig til at falde i søvn, er at tænke på kærlighed. Jeg spekulerer bare på, om jeg er mærkelig, når jeg sådan tænker så meget på andres kærlighed. Håber I kan hjælpe mig. Jeg kan lige forestille mig, hun er sådan en rigtig creepy person, der når folk tager barpiller, så står hun bare altid i baggrunden og kigger. Ja. Kan man altid lige se hende helt om i hjørnet, der bare står sådan og stiger og smiler creepily. Jamen altså, det helt perfekte job for hende, det er jo at blive sådan parfotograf af en eller anden art. Ja, for fanden. Bare dagen lang bare står, perfekt billede. Hun er typen, der sidder og græder, når Brad og Angelina falder fra hinanden. Ja. Bare sidder
sidder over i skolen og bare tuder, og folk spørger, hvad er der galt, Jin? Hvad er der galt? Og kærlighedsproblemer, kærlighed, og sådan, hvad er der sket? Han gik fra, han er gået, og sådan, nej, er der nogen, der har forladt dig? Nej, jeg har forladt Angelina. For helvede. Ja. Hvad er verden kommet til? Hvordan kunne Kristen Stewart forlade ham der, Edward Cullen? Jeg forstår det ikke. Jeg ved ikke, hvordan man skal hjælpe hende her. Jeg ved det virkelig ikke. Det virker heller ikke, som om der er brug for det. Altså, hun er jo bare glad på andre menneskers vegne. Jamen, du kan decideret ikke falde i søvn, hvis hun ikke tænker på det. Altså, hun er jo et fantastisk menneske. Fuldstændig, altså. Det er definitionen af ikke at tænke på sig selv. Det er det, ja, når man tænker så lidt på sig selv, at man kun tænker på andre. Man kan ikke falde i søvn, hvis man ikke tænker på andre. Ja. Jeg tror måske hun bliver en eller anden form for kærlighedsguru, ikke? Ja, jeg tænker umiddelbart, hun skal simpelthen blive Danmarks hvide. Ja, der står egentlig ikke noget med farven, men jeg går ud fra, at hun er hvid, når hun er dansk. Det er måske også det. Okay. Det beklager. Det beklager. Racist. Pigmenterne. Anyway. Yeah. Hun skal blive den danske svar på Oprah. Det synes jeg lyder som en god idé. You get love. Everybody get love. Jeg er vild med tanken om, at hun bare sådan kan stå og fornemme sexual tension. Så hvis der er sådan to, der står og skændes, og så går den ene, så kan hun lige gå op på siden af den anden og sige, I to, I burde knalde. Så det vil Ej, sige, hvor er jeg vild med hende. Det vil sige, det bliver sådan en eller anden blanding mellem Johan Ørting, Oprah, og jeg ved ikke, hvad man ellers skulle lige få ind over. Der er en masse personligheder, hvor man lige bliver kombineret til en stor herlighed. Jeg kan godt lide det, Johan Oprah. Johan Oprah! Hold kæft, man. Tjek under jeres sæder for ægte kærlighed. I denne uge af Mads og Mikkel podcast. Numerolog. Jeg vil have hende med. og det kunne være nice. Hun går under forvirret pige. Okay, det bliver meget nemt at finde hende. Det er nemt at spore hende. Ja, hun er nok den eneste, der har det handle. Det kan også være, at det er hendes navn. Så er hun meget nem at finde. Ja, så bliver hun lige pludselig rigtig nem at finde. Okay, det kan være, man lige skulle gå ind på hvad det er, sprognævnet, eller hvad det hedder. Lige tjekke, hvor mange hedder forvirret pige til fornavn. For se så, mand. Ej, ja, for fanden. Har du et eller andet spørgsmål, Mads? Jeg har. Men jeg har noget, jeg gerne vil snakke om først, Mikkel. Okay. Jeg har noget, jeg gerne vil snakke om først. Bare lige kort. Ved du, hvem Milo Yiannopoulos er? Nej. Okay, men han er den her virkelig nederen type. Altså, han advokerer mange holdninger, som jeg selv besidder, det vil jeg give ham. Men han render bare virkelig rundt og pisser folk af, du ved. Han er lidt en troll. Okay. Og han retfærdiggør det meget ved at kalde sig selv en provokatør. Som man jo gør. Virkelig nederen person. Og han har været virkelig populær hen over de sidste 2-3 år. Okay. Men hans popularitet er så styrtdykket her for et par dage siden. Jeg tror måske cirka en uge siden nu, hvor at han så jokede med, at du ved, da han var lille, der blev han befamlet af en præst, en katolsk antager jeg, bare for at være historisk, eller statistisk med på noget, ikke? Ja. Og du ved, han jokede lidt med det, du ved, at også med, at du ved, når man er homoseksuel, det er han nemlig, at du ved, så er det altid på en måde godt, at der kommer nogle lidt ældre mænd ind og viser, at det er okay og sådan noget, du ved. Ja. Og det bliver bare taget på den fuldstændig forkerte måde, og folk de er bare sådan gået over med, at han synes pædofili, det er bare for nice. Jamen altså virkelig, det bliver bare virkelig taget på en helt forkerte måde. Ja, det lyder sådan. Ja, og han er blevet fyret fra sit arbejde og bliver deporteret fra USA og sådan noget, hvis What? han finder noget nyt og sådan noget. Ja, fuldstændig. De går fuldstændig amok. Og så Bill Maher. Ja. Har så kritiseret ham en del også. Og så bliver der fundet det her rigtig, rigtig interessante klip frem fra Bill Maher, hvor han sidder og snakker på Late Show eller Tonight Show eller et eller andet for mange år siden, 10 år siden og sådan noget. Ja. Hvor han så sidder og snakker om netop det der med, at Michael Jackson, han allegedly på det tidspunkt, der var meget fremme med hans, du ved, pædofilisager. Mhm.
at du ved, da Belmere han var lille, det siger han, der fik han tæsk. Du ved, sådan virkelig hård tæsk af andre børn, sådan virkelig lede svært at rejse op bagefter tæsk. Ikke? Ja. Og så sidder han og siger, at så vil han have meget hellere foretrække at blive, nej. hans egen ord, gently masturbated by a popstar. Helvede, mand. Og jeg virkelig, den her var virkelig tænkt rigtig meget over den der. Altså sådan, på en eller anden måde, kan man jo godt give ham ret, men det er nok, hvor man sådan tænker, det er nok kun, hvis du selv har været med på, at det vil du gerne. Altså, hvor det ikke er en, der har forulempet. Hvis det bare er sådan, jo, kan du ikke lige, du ved, røre mig dernede, så tror jeg også, jeg vil foretrække det frem for at få slag. Men, men jeg ved ikke, om det ender noget, hvis man sådan bliver, ja, you know, hvis det ikke lige er med sin egen consent. Nej, altså, jeg forstår godt det der med at blive, du ved, overgrebet og sådan noget, selvfølgelig aldrig en god ting, vel, altså. Nej. Men jeg synes måske bare, folk, de går meget hurtigt bare over i den der pædofili-mode, især når jeg kiggede på den måde, som ham her Milo, han bare blevet trukket ned i lortet på, bare ved at lave en joke. Ja, det lyder voldsomt. Det er deporteret. Det er voldsomt, og jeg har bare sat det op i flere dage nu, det der med, at hvis jeg var måske, det ved jeg ikke, 10 år, og jeg skulle vælge mellem bare at få de største slag i mit liv, eller blive, du ved, mildt masturberet af en ellers så skånsom popstjerne, så tror jeg sgu egentlig også bare, jeg ville have valgt den, for at være helt ærlig. Ja, det havde jeg sgu nok også. Yeah. Men okay. Det er jo så også masturbation. Havde det nu været full on, du ved. Ja, hvis man blev bøjet ned forover og pulet gennem røven, så er det måske ikke så skide hyggeligt alligevel. Sagt på fin rigsdansk. Yes. Så tror jeg skulle tage et par slag i stedet for. Ja. Jeg synes faktisk, det er lidt tricky, den der. Ja, det er lidt den der, som, du ved, vil du helst være sammen med en på 30 eller to på 15, bare sådan meget svær. Ja, for det er ikke svært. Men jeg ved ikke, jeg synes alle vinder i 2 på 15 og 1 på 30. Altså, der er begge outcomes gode her, der er begge outcomes lidt nederen. Altså, man kan sige i hvert fald, der er flere bedre sider for en selv, end ikke gode i hvert fald. Ja, det vil jeg sige. Uanset hvad. En eller anden dag, så skal vi altså lige snakke om det der aldershalløj der igen, Mikkel. Hvad hedder det? Det kan være, at vi skal tage den off air. Anyway. Ja. Hvis PET de lytter med, så er det alt sammen bare en joke. Mads han har gang i. Okay. Så siger vi det. Ja, bare lyt til Mikkel og hvad end han siger. Ja, præcis. Okay, jeg har en sidste brev her. Ja. Okay. Så jeg læser det bare højt, for det er meget kort. Og jeg vil bare gerne høre dit input ud bagefter. Ja. Og løbende for den sags skyld, hvis du skulle lyst til. Okay. Titlen på denne her, det der indslag, og det er skrevet af en dreng på 13 år, skal lige siges. Ja. Det er Bolle med min hund. Hej. Jeg har på det seneste, når jeg onanerer, tænkt på at bolle med min hund. Altså med kondom. Bare lige, så det ikke ja. Så bare lige. Så er det jo ikke klamt, jo. Nej, lige præcis, bare som om... Nå, okay. Okay. Det er som om, jeg forventer, jeg har tænkt på at bolle med min hund, og så sidder vi sådan... Nej, det har du da vel ikke med kondom. Nå, okay. Okay, så er jeg rolig. Det var ikke lige udgivet fra starten. Det kunne være, man skulle starte sætningen med kondomet, men... Ja. Okay, vi fortsætter. Han kan godt lide dramaen. Ja, fuldstændig. Så her den anden dag valgte jeg at tage et kondom på. Ja. Og så gjorde jeg det. Er det normalt? What? Og så gjorde jeg det. Der skal du så komme ind som hundeejer, Mikkel, og informere os. Hold kæft, den trappede hurtigt op, mand. Ja. Den vendte kraftet med. Der var bare lige... jeg har gået og set lidt på det. Og så gjorde jeg det.
Ja, lige præcis. Jeg har fantaseret om at gøre den her rimelig syge ting. Og så gør jeg det. Præcis. Men nej, det er fandme ikke normalt. Og det er også det sted ulovligt nu til dag, så er det ikke? Så vidt jeg husker. Jo, når du siger det, blev det ikke ulovligt gjort for et par år siden og 6 millioner? Jo, det er jeg ret sikker på. Det er jeg sådan 99% sikker på. Ja. Så det burde du måske ikke skrive på et offentligt forum, hvis det endelig er, at du har haft gang i det. Og du burde generelt stoppe med det egentlig. Nu hvad jeg siger, var det, jeg kan ikke huske, Mikkel, den der regel der, ikke? Ja. Før det, der var reglen, at du må gerne have sex med dyr, så længe de ikke lider overlast. Er det den gamle regel, eller det er den regel, der er nu? Ja, det er den gamle regel, det er jeg ret sikker på. Okay, og så ændrede de det til, at du må slet ikke. Ja. Sådan har jeg forstået det. Okay, fair nok. Det er jo godt at vide, ikke? Bare lige at rende rundt med... Så du ikke render rundt med Shelly der. Ej, Shelly er kraftedeme fucking uhyggelig, mand. Skal jeg kraftedeme ikke begive mig ud på. Ej, der er også mange skarpe kanter og sådan noget. Det går ikke. Det er en dårlig idé. Men okay, med kondom, så er det jo ikke noget på. Ja, men hvis man er på en øde med en ko eller et eller andet, ikke? Jo. Godt lige at vide. Godt lige. Jeg kan godt lide, at du sådan der øde på en ko. Ude på en ko, simpelthen. Du er øde på en ko. Ude på en ko. Og så er det simpelthen lige det, der skal du lige tænke. Hvad er det nu reglerne siger? Ja, hvordan var det nu reglen, var? Ja. Ej. Der skal man sådan lidt vælge. Vil man gerne... Hvis man nu er på en øde med en ko, ikke også? Ja. Vil man gerne have noget at bolle, eller vil man gerne have mad? Altså, det ene udelukker jo ikke det andet. Det håber jeg kraftigt med det gør. Det kommer an på rækkefølgen. Ja, det er du spillet ret i, ja. Ja. Så, altså, som en, der har studeret lidt spilteori, så burde han jo bolle først, og så spise bagefter. Nå, okay. Okay, bold først, spise bagefter. Det er det teoretisk optimale. Okay, forudsat, at det er lovligt per lovgivning. Jeg elsker, hvor praktisk du er, Mikkel. Ja. Du er så praktisk anlagt. Jeg kan godt lide, at vi endte med simpelthen at gå fra det spørgsmål til, at man er øde på en ø med en ko. Som man jo er en gang imellem. Som man jo er jo. Det er sådan en rite of passage i nogle kulturer jo. Så det her, det har været din guide til... Anyway. Mads, jeg tror lige, vi tager en her fra de unge her. Gerne. Overskriften den er bange for at onanere. Der har været meget onani her den her gang, synes jeg. Ja, onani er spændende. Det er det. Især for de unge mennesker. Jeg onanerer lige nu. Var det konen, der gjorde det? Det var konen, ja. Det var konen. Åh, shit, mand. Nej, det var det med hunden. Ja. Hvor satan, du er klam. Anyway. En bange pige, hun skriver: jeg er en pige, der er parat til at prøve at onanere. Er hun bange, siger du? Ja, hun kalder sig en bange pige. Så hun har lyttet til vores podcast? Lol. Okay, undskyld for det. Men det har hun. Nå. Jeg er en pige, der er parat til at prøve at onanere. Men jeg er virkelig bange for det. Jeg har tænkt på det i noget tid, og jeg tænker også meget på sex. Men jeg er som sagt virkelig bange for at komme til at gøre noget forkert. Så jeg bliver ødelagt for neden. Shit, man. Hvordan onanerer hun lige? Nå. Bare med knive i hænderne. Hvordan er det, jeg skal gøre det her? Ja, hvordan fuck fungerer det her, mand? Det føles ikke så rart. Nej, jeg forstår ikke, hvordan gør mor det her? Nå. Hvordan kommer jeg i gang med at onanere og gør det egentlig ondt? Altså, det kan jo godt gøre ondt, hvis du gør det virkelig meget. Ja, altså, det kan det jo både på mænd og piger jo, altså. Ja, sådan har jeg da forstået. Man bliver jo slidt, ikke? Man får brandmærker, ikke? Jo, det tror jeg faktisk, det er stedet godt, du kan få. Ja, absolut. Så du skal lige passe på, og så nok ikke gøre det med kniv. Nej, læg knivene fra dig, ja. Unge dame. Det gider vi slet ikke høre om det der. Jeg ved ikke, om det er, fordi hun sådan regner med, at hun skal stå og skære sådan en agurk halvt år, som hun kan bruge til det, eller gulerødder, eller hvad hun nu bruger. I stedet for. Ja, hun så lige har en kniv med ind der. Ja, men jeg ved ikke, hvad fuck hun tænker på, Mikkel. Jeg synes, hun er syg i hovedet. Ja, jeg kan godt forstå, hun er bange.
Ja. Det kan jeg fandme godt. Det kan jeg kraftigt. Jeg kan godt forstå, det er meget god mening, hun er bange. Altså. Men ja. Så den er god nok. Ja, for fanden. Jamen, altså, jeg synes... Man skal jo ikke være bange for at prøve noget i livet, fordi så prøver man jo aldrig noget som helst. Man skal bare give den gas. Man skal eddermame bare gå i gang, ikke? Men man skal også være... man skal lige passe på med knivene. Ja, læg knivene fra dig, unge dame. Men ellers så går du fandme bare til den. Jeg har... har du flere spørgsmål, Mads? Overhovedet? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg sgu ikke. Jeg har lige 2 hurtige her. Jamen, jeg vil rigtig gerne høre dem. Okay. Altså, der er meget til de unge den her gang. Til de meget unge. Ja, jamen, jeg er en meget ung person i sindet. Ved du hvad, jeg springer overskriften over, fordi den spoiler sgu lidt. Okay, spring overskriften over for mig, Mikkel. Ja. Og det er... personen har kaldt sig mig. Jeg er en pige... det er i virkeligheden dig, der prøver at få råd fra mig nu, eller hvad? Det er det. Ja. Min ven har et problem. vi har jo aldrig set den i virkeligheden, så du bliver måske lidt overrasket over det her, men jeg er en pige på 14 år. Aha. Og, og indtil sidste uge var jeg den eneste pige i min klasse, der ikke havde haft sex. Ja. Ja, det kender du. Mm. Derfor fik jeg det bare overstået med en dreng. Jeg ikke rigtig kendte. Ja. Det kender du også godt. Ja, det gør jeg. Jeg gjorde det egentlig mest af alt for at føle mig bedre tilpas blandt pigerne i klassen. Ja. Inden jeg havde sex med drengen, havde jeg set porno, så jeg kunne forberede mig lidt. Det kender vi alle sammen. Ja, det kender vi alle sammen. Det er sådan, man varmer op jo. Det er det. Nå. Nu har jeg så haft sex, og jeg er pludselig begyndt at fortryde det en smule. Og være lidt ked af det. Kan jeg på nogen måde blive jomfru igen? Så jeg kan gemme min første gang til en, jeg rigtig godt kan lide. Kæft, hvor er det godt, det der. Ja. Kan man det, Mads? Ej, hvor er hun dejlig. Kan man sætte noget op, som lige... Du ved, fikser det? Jamen, hvis hun har en ballon og noget lim, kan det jo være, hun Ej, der sprang den. Ej, så kommer der bare sådan en grøn... grøn plastik ud. Ja, det er sådan, hende den ser ud. Sådan jomfru hende. Det er sådan, det er. Du har måske ikke været sammen med en før, sådan første gang. Ja, du kan lige prøve at se, hvor langt du kan strække den ud, den går i stykker. Det er jo, ej, ja. Hvor det varmt. Ej, hvor er det skønt, det der, mand. Og så den sidste her, jeg har gemt. Nej, jeg skulle lige stoppe dig en gang, Mikkel. Okay. Jeg har sgu lige et spørgsmål. Ja. Jeg blev stillet af... Jeg har en kammerat, der hedder Stig. Ja. Han stillede mig en gang et spørgsmål. Det var første gang, at vi var alene sammen, du ved. Vi gik ned mod en togstation sammen. Mads, bliver det lummert, det her? Og så skulle han lige stille mig... Altså, skulle vi lære hinanden at kende jo. Det bliver meget lummert, det her. Så stiller han et rigtig interessant spørgsmål, som jeg godt kunne tænke mig, at du lige også svarede på. Hvis du har sex med en pige... Ja. Hvis du har. Ja. Og pigen dør, imens du er i gang. Ikke? Ja. Er du med mig? Forstår du? Ja. Er det så nekrofili? Altså teknisk set, så er hun jo vel ikke blevet erklæret død. Før der er en retsmediciner, der har sagt, hun er død. Men er det mod et grå område? Du bliver sådan helt stille, som om der var lidt afgørende. Jeg lige havde spurgt dig om sådan lidt. Fuck, nu sætter jeg mig selv lidt i en bås her. Okay. Det er sådan et spørgsmål, den kræver lidt filosofisk tankegang her. Men jeg tænker umiddelbart, nej, du er ikke nekrofil, hvis hun dør, imens du boller hende. Den er virkelig ude i afdelingen med den der, du ved, hvis der er et træ, der falder uden skov, uden der er nogen, der hører det, laver det sådan en lyd, ikke? Jeg tænker umiddelbart, ved du, hun er død? Har du lige taget pulsen? Ja, altså det kan jo være, at jamen, altså, det kan være, man finder ud af det bagefter jo, ikke? Altså. Okay, hvis du finder ud af det bagefter, så tror jeg ikke, du er det. Det er sådan lidt en... Det er sådan lidt, du ved, føler man selv, at man er det? Eller... så er du det nok. Ja, man har i hvert fald noget, man lige skal afgøre med sig selv bagefter. Det har man. Man skal sgu lige... Man skal lige have et koldt glas saftevand ude på altanen der lige... Prøv lige at... Prøv lige at forestille dig, Mikkel.
at du ved, du knipper en pige. Mhm. Med en pige, selvfølgelig, for at være følsom. Og så... Ja. og så lige pludselig, så dør hun. Og du opdager det ikke. Du har ikke opdaget det, vel? Nej. Og du bliver bare færdig, og du laver din business, og du kommer, og du trækker dig ud, og så sidder du bare på sengekanten ved siden af, og siger, det var ikke, vi klingede ikke lige i starten, men lige her halvvejs igennem, der blev det fandme. Fantastisk. Men jeg tænker, det første du skal gøre, det er at gå ned på borgerservice, og så få skiftet dit køn, fordi du har mange problemer. Ja, bare roligt, det er meget nemt. Du skal have et andet CPR-nummer, og det skal være nu. Det skal bare være nu, ja. Og det skal være nu. Og satan, du har travlt. Jamen, jeg synes bare, det er en god icebreaker til, når hvis folk lige skal lære hinanden at kende. Ja, det er faktisk rigtigt. Lige se, hvordan de svarer på den. Lige føle den. Ja. Må jeg høre det næste brev? Altså, jeg har egentlig igennem 2 spørgsmål. Jeg ved ikke, hvad for en af dem, jeg skal igennem til næste gang, men... Tag den bedste nu. Okay. Der er blevet spurgt om, hvornår man skal sige til en vedkommende, at man elsker en. Og har du nogle generelle guidelines til det, Mads? Introducer dig selv til hende først. Ja. Så kan du altid gøre det på et senere tidspunkt. Ja, det er rigtigt. Og helt specifikt, så gem på det fucking kort. Det er jo ligesom at smide plus 4 kortet i Uno, det her jo ikke. Altså det er mere at gemme den, til du har fucket op. Okay. Jamen altså, jeg kan jo godt sige det tidligt. Jamen det er helt forkert, Mads. Du skal vente, til du virkelig har fucket op. Du har smidt hendes dyre Gucci-sko ud. Et eller andet. Og du tænker, fuck! Hvordan kommer jeg tilbage fra den her? Så smider du den. Jeg elsker dig. Det er jo virkelig... det er sådan, man holder på kærlighed. Du skal holde kortene tæt ind til kroppen. Og så... Du ved virkelig bare ikke give noget som helst følelsesmæssigt dig selv. Og så lige i de der øjeblik, hvor du på skideren, så giv lidt. Ja. Giv lidt, fordi så har det en meget større indflydelse. Bare lige et strejf. Du får lige den ene der. Sådan er det i hvert fald som mand. Jeg må skynde mig, jeg kan godt lide din mor. Hun er okay. Synes du virkelig? Ja. Hun er okay. Det er virkelig, det handler bare om at være et røvhul lige indtil de tidspunkter der, så betyder det meget mere. Du får alligevel også damerne, hvis du er røvhul. Ja. Men hvad var det? Der var en gang en eller anden, der sagde til dig, det kan jeg huske, du fortalte mig. Du var nede i Spanien, og der var en pige, der fortalte dig, at pigerne, i hvert fald de unge, de er rigtig glade for at gå efter røvhullerne. Ja. Fordi de røvhuller, de er nogle narrøjer over for alle andre. Undtagen dem, så er de specielle. Præcis. De tror i hvert fald ikke, de er over for dem, men det er de så nok alligevel. Men det er sådan en ansag. Men ja, så er de specielle, og så, du ved, de er prinsessen. Ja, jamen lige præcis. Det er pisse fascinerende, ikke? Altså. Ja, det er jo rigtigt. Det er jo, ja, og det er jo en utrolig indsigtsfuld tankegang, ikke? Altså. Ja. Det er virkelig, altså. Jeg har husket det, ikke? Det er jo mange år siden, du har fortalt mig det der. Ja, det er rigtigt. Ja. Mange år er det nu ikke, men... Det er jo flere tusind år for helvede. Altså, Mads, jeg er en 14-årig pige. Så lang tid tilbage kan det ikke være. Det havde jeg lige glemt. Ja. Men det er rigtigt, Men hvad Mads? Skal vi bare til at... Hvad siger du det for den her? Det kan vi godt. Det kan vi da godt. Hvad mindre du lige har tænkt dig at svare på den her? Som er, at vedkommende har en ven, som sidder inde og spiller hele dagen. Spiller spil eller pæk? Ja, spil, desværre. Men hvordan man får ham til at stoppe med det? Jeg er jo selv en meget, meget kraftig gamer. Det er du. Hvorfor skulle personen stoppe med det? Det lyder som om det er skide hyggeligt. Lignagtigt. Ja, jeg kan ikke rigtig se problemet her. Lignagtigt, det er min tankegang. Det kunne være, at du i stedet for skulle sætte dig ind og game sammen med ham. Prøv lidt. Ja. Du lever i Danmark. Du lever i Danmark. Sådan en fucking kont, man. Altså, der bare sådan skal være total... Ja, din fucking kont. Nederen. Jeg mener, altså, hvad der er galt med at sidde og game lidt? Ja. Altså, så prøv du lige at se det fra et andet synspunkt, ikke? Altså, lave noget, de har lyst til at lave, i stedet for det hele skal handle om dig. Præcis. Du sidder i Danmark i det 21. århundrede,
Der er kontanthjælp. Ja. Der er SU. Ja. Ideelt, der behøver du egentlig aldrig rigtig forlade din lejlighed. Præcis. Prøv at tænke på, hvordan afrikanere de har det, ikke? Ja, de skal være udenfor hele tiden. Hele tiden, og de skal gå 10 km for at få vand, ikke? Ja. Værdsæt nu, at du har anime, og gå ind og spille noget fucking LOL. Præcis. Du skal knap nok rejse dig op. Udnyt det. Udnyt det. Ellers så respekterer du ikke de fattige i Afrika. Præcis. Så spil noget LOL, se noget porno, få gang i onanien, glem lige knivene ude i køkkenet. Ja, det skal du ikke lige med. Og så, indtil næste gang, så kan I jo følge os på Facebook. Bøs. Hvor vi går under Mads og Mikkel podcast. Mads og Mikkel podcast! Woo! Woo! Og det hedder facebook.com/Mads Mikkel podcast uden og. Ja, Facebook, det er sådan en social network site. Så dem, der ikke ved det. Ja. Fuck. Bare lige, jeg tror, den kommer til at blive stor. Og så inde på Twitter, der går vi under @mm_pod. Tweet, motherfucker. Det er lækkert. Og så på YouTube, der er vi også Mads og Mikkel podcast. Og på SoundCloud er vi lige så. Jo. Vores mail, den er madsogmikkelpodcast@gmail.com. What up? Og så husk at gå ind på iTunes og abonnere en helvedes masse, der er nok giver stjerner, reviews. You name it. Drop them stars, man. Og hvis I har nogle spørgsmål, eller et eller andet, I har brug for hjælp til, så sender jeg bare lige nogle mail til hende. Grib fat os. Skriver bare lige en besked. Vi er fucking hjælpsomme. Det er vi. Hvad mindre det er noget med knive at gøre? Ej, vi sagde til hende, nu ikke onanere med knive, Mikkel. Du skal ikke onanere med knive. Vi bliver ordret hende nærmest til det. Vi har hjulpet hende. Men til gengæld, så må du gerne drømme lidt om nogle gode par. Ja. Brangelina. Brangelina. Nå, de kommer sammen igen. Det gør de altså. Ja, det gør de, og det er vigtigt for os. Jeg føler ikke, jeg kan leve, hvis de ikke er et par. Det generer mig, at jeg ikke længere ser dronningen og prinsegemalen sammen, som til tit. Hvad skal det blive af det her land, Mads? Jeg ved det ikke. Det er lige direkte ned i helvede, Mikkel. Direkte ned i helvedet. Okay. Anyway. Tak for den gang. Tak for i dag. Tag dig spiller.